Mann. Alter, hey, krass. Wie ein Bällebad und Massachen. Oh yeah, there you go. I know. Yeah. Er det to stykker klunker? Nej, det kan ikke tage mere end det. Hvad er det for en skodkamera, det her? Stop den bare. Ej, hvor er du syg. Jeg får bare de der køltaske klubber. Jeg får bare riller på tøj. Og hende billeder. Det er en anden smøg. Klart. One. What? What? Huh? Hvor kom den? Hvor kom bilen af? Oh! Ej! Det er kun. Hvad er det for noget at sige, Daniel? Det var sprøjt ud. Ej. Så er det hårdt. Han er sygt koncentreret. Ej, nu ser jeg tis. Ej, lukker de hænder ud. Skal jeg altså lige aftage tage støvler? Nej. Hvor er det ynkeligt. Så skider jeg skidt. Hvornår bliver du en glad far? Jeg kan sætte mig lort.